Denne video er sponsoreret i samarbejde med Regnvejr i Slow Motion. Jeg smutser, så må I have det rigtig, rigtig hyggeligt lige indtil vi ses igen. Og det gør vi lige om split sekund-agtige ting for jer. Men for mig, der går der alligevel noget chi, før vi ses. Kan I hygge jer så længe, så vil jeg høre noget elmusika, yeah! Overhovedet ikke drone vær. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbasse i bussen sammen med mig, min kanal. Velkommen til. Jeg forsøgte lige at flette noget sammen. Det kunne godt se, det skulle jeg nok lade være med. Men det går nok. Vi overlever. Dør ikke. De sidste par dage, der er kommet lidt for sent ud til mit første skolebarn. Og i dag, der har jeg faktisk den ude i den modsatte ende på den anden side af byen. Så jeg må nok hellere se at komme afsted, fordi at jeg ved ikke hvorfor. Men af en eller anden årsag, så er jeg hele tiden kommet for sent derud. Og det, jeg forstår det ikke, fordi jeg laver det samme hver morgen. Og det begriber jeg skisme ikke, du. Jeg vil gerne have lov til at starte dagen med at sige tusind tak til Drastrup. Nu bliver jeg lidt i tvivl faktisk. Det er lidt noget pøls. Men jeg ved, at han nævnte mig i hans video i går. Det resulterer så i, at vi har fået nye folk her på kanalen. Velkommen til, og tusind tak, fordi I trykker på den der fine knap der nede i hjørnet dernede. Jeg håber, I finder til rette med det, der er her på. Og et stort shout-out til Drastrup for at nævne mig og sådan noget der. Han er inde på en af de problemer, som jeg har et ultra stort problem med at gøre. Og det er vlog offentligt. Jamen jeg siger, at jeg har... Og jeg synes, det er så fedt, at han lige understreger det ved at gå offentligt og vlog. Møj unge mand. Det synes jeg... det gør det. Det understreger det bare endnu bedre, så sige, kom nu, Brian. Du kan godt. Se mig her. Fuck dig, mand. Der sagde jeg, ja. Det er bare, det er lige det, jeg skal gøre. Jeg skal bare nås med sammen, og så gør jeg det bare. Så gør jeg det bare. Jeg kan sige dig, bare det, og bare, altså, at tænke tanken, ikke noget problem. Det er ikke noget problem at tænke tanken, men det er det, jeg gør det, der er et problem. Hold ned, det kan være et problem for mig. Så skal vi se, der er et hul her, en ultrahul der, så kom vi lige ned i slæbegearet. Jeg ved ikke, om I skulle have haft noget lys på en eller anden, men vi er på vej ud for at hente de der forbistede skolebørn der i vejen. Jeg skal jo gerne fra til skole. Jeg må ærligt tilstå, jeg er lidt ked af at skal sige det, men jeg var lidt stolt af min video i går. Fordi jeg synes faktisk, det var blevet rimelig godt klippet, det der drone halløj, jeg lavede i går. Så optur og like og tommel op, og jeg synes selv, det var mega godt gået af mig. Jeg var sej i går. Og tillykke med din nye drone, Drastrup. Og jeg skal nok linke ham ned i beskrivelsen, fordi det var han så sød at gøre med mig. Ikke bare derfor, men også fordi, at jeg kan se, at der har været lidt bevægelse på min abonnentmængde, efter han nævnte det. Så tusind tak for det. Og ja, jeg ved ikke, hvordan vi skal komme nærmere ind på det, fordi han snakker utrolig godt om det i går, og offentlig vlogging. Noget med en maske, og noget med, hvordan overledes man bare gør det her. Man skal bare gøre det. Og det er nemmere sagt end gjort. Det er lidt ligesom, altså, hvis du er bange for højde, så skal du bare kravle op i noget højde. Altså, det er bare, du skal bare gøre det. Og jeg ved nemlig også godt, det er bare herinde det hele det foregår. Og det er så frustrerende et eller andet sted, at du ikke bare kan fortælle din hjerne, der er ikke noget i det. Men så sent som var det i går eller forgårs, der sidder jeg ved at pille den der, og ved at sætte den på plads og sætte den op. Og mens jeg gør det, så holder der et postbud mand og kigger på mig, og der holder en håndværkermand og kigger på mig. Fordi at der holder en bil foran mig, der gerne vil dreje. Og mens den holder der, så tænker jeg, så holder jeg stille, og så kan jeg jo sagtens lige putte den der på plads jo. Og det resulterer så i, at de sidder der og kloger på mig, og jeg føler lidt, uden at være sikker i min sag, uden at vide, hvad det er, de gør, uden at vide, hvad de tænker, så sidder jeg og beslutter mig for, at de er dømmende, dem der. De dømmer på mig. Deres øjne, de fortæller mig, lalalalalala. Du skal ikke tro, du er bedre. Jante lov med min bare mås, ikke? Det er lidt sådan, jeg har det inde i. Og derfor så har jeg det også svært, men jeg synes, det er mega blæret, at du har den maske, du bare kan trække ned foran, ned over, og så bare sige, pff. Det kan godt være, det kræver energi og sådan noget der, men bare være en kold ski, skulle jeg sige. Det er ikke det, du er. Det er jeg godt klar over. Men kold ski i form af at være ligeglad med, hvad andre tænker, det er jeg er ret imponeret over. Jeg tager hatten af for dig. For dig og for det, og at du kan gøre det. Men jeg kan godt mærke, at der har jeg noget, jeg ved for eksempel hele vejen fra hjemmefra, ikke? Og så hele vejen ned over motorvejen, ned, selv ned over grænsen, og ned over til Tyskland, ned til parkeringspladsen. Ned, selv i det, jeg kører ind på parkeringspladsen, kan jeg sige, jeg gør det her, der er ikke mange mennesker, jeg kan godt gøre det her, jeg gør det, jeg kan godt, jeg gør det. Så slukker motoren og stiger, kigger på kameraet. Ej, vi gør lige lidt mindre. Nej, vi gør lige lidt mindre. Vi
ligger det i lommen. Så ligger det i lommen, og så får vi handlet ind, og så... Ups, ej, så glemte jeg da bare lidt pludselig. Jeg kan bare mærke den her frustration over tilstedeværende, og især det, hvad andre folk tænker. Og jeg ved det godt, det er bare inde i mit hoved. Det er bare noget, man skal overstå. Det er noget, du skal sige til dig selv. Deres øjne har ingen betydning for mig. Deres øjne er ikke noget. Hvad de siger, føler og tænker, har ingen betydning. Men jeg ved godt, jeg kan sidde og sige det til mig selv. Jeg kan også sagtens sige det til mig selv. Du flokker bare i morgen. Altså, du går bare ned igennem strøget. Nu tager du hans udfordring op, og så går du ned igennem strøget. Og i det, jeg holder ved siden af strøget, så kan jeg ikke. Altså, det kan jeg ikke. Jeg har holdt over ved et ishus over i Vebbestrup for eksempel. Der var en kødrand så lang, og jeg skulle bare vlogge, at jeg skulle have en is. Jeg skulle bare have den her forbistrede lækre is af. Jeg skulle bare gå ind og så filme og så pege og ikke vise nogen ansigter og nogen mennesker. Og allerede der har en idé om, du går ind i en butik, de bestemmer, at de ikke vil filmes. Så allerede der, så får du nogle dømmende øjne på dig. Nej, du må ikke filme herinde. Så får du negativ opmærksomhed omkring det, at du filmer det. Og det ved jeg ikke engang, om de gør, fordi jeg ved jo også, at de lægger video op på Facebook af dem selv, hvor de siger, så der er is, kom ned og køb, kom ned og sig hej til os og sådan noget. Så jeg vil næsten våge at påstå den påstand, uden at vide med det med sikkerhed, at de byder gerne en velkommen, og du må gerne lave en vlog herinde, og du må gerne smide den op, og du må gerne tagge os, og du må gerne, og du må gerne, og du må gerne. Det tror jeg. Men alt det andet, det er det, jeg bliver fortalt af min hjerne. Alt det negative ladet. Det er træls. Der er en harmis, der var en harmis. I vil jo være jeres vej, det er godt klar over. I finder aldrig hinanden igen ude på den her store mark. Jeg skal nok lige få styr på den navn der, Drastrup. Jeg er oppe ved første skolebarn, og vi ses, når jeg har læst sammen. Nu samler skolebørn op, og så ses vi, når vi læser dem af igen. Det regner en del. Det er MMK. Det er MM-træls. Man ser ingenting i dag. Nogle gange ser jeg noget, nogle gange ser jeg ikke noget. Det kan være, jeg skal til at blinke til dem igen. Det bliver da for mørkt, til vi kan se hinanden. Man ved jo aldrig. Men det regner. Jeg har fået samlet mine skolebørn op. Jeg har fået sat dem af. Og jeg mangler kun én. Jeg mangler to. Jeg mangler to skolebørn, og det har jeg gjort det meste af den her uge. Den ene han er syg, og den anden han meldte, at han skulle på ferie eller sådan et eller andet i den stil. Før påskeferien. Så han har 14 dages ferie. Det er i hvert fald sådan, jeg forstod det, at han skulle på ferie, men det er jo lige meget, det kommer ikke mig ved, hvad han skal. Det er også fuldstændig meget lige mig. Men det er bare rart nok at vide, hvad det egentlig er, de foretager, så man ved, at de ikke er røgnet på sygehus, eller de er under operation, eller... Altså, det er rart nok at vide et eller andet, ikke? Sådan, så man ikke tænker, okay, den kommer aldrig tilbage, fordi det der, det kan den dø af, ikke? Altså, et eller andet. Jeg sidder lidt og spekulerer i en, jeg skal anskaffe mig... Det må jo ikke koste særlig meget, jeg kan ikke finde ud af det, fordi 7, 8 eller 10... Og de ligger prismæssigt rimelig meget ens, de tre kameraer. Og det er GoPro, vi snakker om. Jeg synes, det er lidt mystisk, at de ikke stiger eller falder i pris og sådan noget. Og så er der nogle 4'er, 5'er, 6'er, 7'er, der har en kæmpe stor udstyrspakke. Og så mener folk, at de skal koste en 3-4-5.000 kroner. Ja, det kan godt være, at der er masser af udstyr og skrammel og alt muligt. Men altså, spørgsmålet er, hvad for noget man kan bruge jo. Jeg gider ikke at have sådan en udstyrspakke, hvor halvdelen af det, jeg ikke kan bruge. Så gider jeg ikke spende det penge på det. Men det er sjovt, de ligger lige omkring samme prisklasse. For en 7, 8 eller 10 GoPro. Og hvorfor sidder jeg nu og kigger efter det? Jo, det er fordi, her den anden dag, der sad jeg og tænkte på, hvis jeg nu har det der kamera udenfor, så kan jeg ikke sidde og snakke til jer samtidig. Og så kan jeg ikke lave sådan nogle optagelser, imens jeg kører jo. Så skal jeg enten vælge at snakke til jer, eller vælge at optage udenfor. Og så tænkte jeg til mig selv, kunne det ikke være smart at have et ekstra kamera? Fordi så kan du også lave timelapse herinde, mens du sidder og snakker, og så er du fri for at fokusere på det der. Så kan du bare lade den stå og køre. Jeg synes selv, det var mega genialt ting af mig, for at være helt ærlig. Den var mega genialt. Men der er ikke rigtig nogen af de pakker, jeg har kigget på indtil videre, som har... Ja, det er brugt, det jeg snakker om. Som har ekstra batterier med. Hvilket er lidt imponerende. Jeg er lidt fascineret over, at der ikke er nogen af dem, der synes, der skal ekstra batteri til sådan en kamera. Fordi jeg har to ekstra batterier i lommen. Jeg synes da, det er... rimelig nødvendigt med ekstra batterier, diarrhea. Det er jo nok bare endnu en gang mig, der er fjollet. Jeg er bare altid gerne med på den sikre side med batterier. Jeg har 3 batterier til min Sony. Jeg har 6-8 batterier til mit Canon-kamera. Jeg har sådan lidt... Batteri skal bare ikke være det, du løber død for. Dit hukommelseskort, der kan du gå ind og slette på, hvis du synes, at der er noget, der ikke er nødvendigt. Men batteri, det kan du da aldrig stampe op af jorden og så sige, så nu er der strøm på igen. Woohoo! Så kører vi bare videre. Som i... Nej, det kan du ikke. Det er en lille bums. Der kommer lige en bus. Der er en lille bus. Og det er en af vores egne bus. Og det er en lille smags bus. Og nu får lige en test på en bus. Jeg vil gerne have drøftet den der, men jeg tager lige hjem og kigger den video en gang til. Jeg har stadigvæk ikke fundet ud af, hvad det er. Og jeg har haft rigeligt med tid, men det var fordi, jeg besluttede mig for at kigge på kameraet i stedet for. Det er prioritering, I ved. Prioritering!
prutter nu. 2500 for den der. En 10'er. Og jeg har set en til 1500. Det er fuldstændig vanvittigt. Der er noget galt med dem, der stiller de her. Eller også er der noget galt med kameraet, som de stiller. Jamen så. Altså, du kan godt. 4. gear, du kan godt. Show me the money. Er det ikke, som man siger? Den der, den der. Og så var det... Nej, det er Christian, han hedder. Undskyld, Christian. Jeg var så sikker på, at du hed Michael. Jamen, jeg ved ikke hvorfor. Christian Døstrup. Drastrup. Christian Drastrup. Vi tager ham fra toppen af. Hans navn er Christian Drastrup. Sådan. Så er ikke fint nogen til. Christian Drastrup. Christian Drastrup. Christian Drastrup. Hvorfor kan jeg ikke huske det? Det ved jeg ikke. Jeg var mega god til at huske mit, mand. Sådan belammer. Men jeg har først set hans videoer i går. Så jeg har ikke haft den samme mulighed. Jeg har godt set ham herinde et par gange, hvor han har skrevet en kommentar eller et eller andet. Jo, han har skrevet en kommentar, og der har jeg også snakket til ham, og der var jeg mere betaget af hans navn, fordi det virkede som om det var en by her i området. Nok om det. Christian Drastrup. Jamen, hvordan jeg lige kunne glemme det, det ved jeg heller ikke. Men jeg vil køre over tanker, så vil jeg køre hjem, og så vil jeg redigere, fordi der er ikke kommet noget ud på mit vognløb. Og det næste, det er højst sandsynligt mit 12-barn. Jo. Og det er der alligevel 4 timer til. Fluffy. Så jeg kører over og kigger til tanken derovre. Og skal vi lige have noget adblå på et tidspunkt, når vi får muligheden for? Fordi at, den sagde 3 striber, og så poppede den op, og så sagde se mig. Og nu har jeg så set den, og så må jeg gøre noget ved. Og den har en muko-vogn bagpå ham. Han er så sød at holde ind der. Nej, så sviner han bare vejen til. Og den lille gris. Og lille gris. Svine, hund. Det bliver du ked af, fordi du er en af dem, der altid har travlt. Ja, lige præcis. Hun har altid travlt, den der. Og hun bliver rigtig ked af, fordi den travlt der, den kører af sig stærkt. Og det bliver hun ked af. Nå, jamen, man laver automatisk. Hvis du kører den samme strækning til strækkeligt mange gange nok, så kender du de her faste mennesker her, som kommer på den her strækning. Det kommer du til. Enten ved bilmærke, eller når solen står rigtigt, så kan du se, hvem det er, der sidder derinde. Og det er ikke altid... det er en dame, og hun kører generelt stærkt herude. Hun kender sin bils bredde. Det er der ingen tvivl om. Hvad hun laver, det ved jeg ikke, men jeg synes, det er fedt med kvinder, der kender deres bilsbredde. Det har jeg lidt optur over. Jeg bliver sådan lidt skuffet, når folk forsøger at skubbe mig i grøften, fordi de ikke kender deres egen bilsbredde. Og den oplevelse havde jeg faktisk her i morges med en ny elektronisk VW på en meget smal vej. Og jeg holdt stand. Kør ikke i grøften, når du ikke kører i grøften. Hvis du mener, at du kan have 10 cm eller mere derovre på din side, så kan du også godt komme forbi mig uden at mærke mig. Og det kunne. Så jeg går ud fra, at personen enten kender sin bil spredt, eller også så mener han bare, ja, du skal da i grøften, skal du. Fordi jeg lå lige... Det er det kanten, det her det er mit dæk, ikke? Jeg lå sådan her. Hjul på kant. Og det bryder sig mig ikke om, fordi man smadrer asfalten. Og de her regn, vi har faktisk haft rigtig meget regnvåde tider. Jeg snakker bare. Jeg har virkelig lyst til at snakke det hele åndssvagt. Så ender man op med ødelagt asfalt, smadret asfalt, fordi regnen den arbejder sig ind under. Især sådan et sted som Rebild Bakker, der kommer regnen jo rendende ud i asfaltskanten og tager sandet væk ind under asfalten. Det er rigtig larm. For at sige det, som det er. Jeg tror ikke, der bliver droneflyvning, det er derfor, at kassen ikke er med i dag. Fordi det ser ret godt ud, det vejr her. Det der med at flyve drone i våd vejr, det tror jeg, det sagde lille far til mig. Det er en meget dum idé, Brød. Fordi det går lige ned i... det kunne jeg godt se. Det går lige ned i elektriciteten, så det gider vi ikke. Jeg tror ikke, den er designet til at flyve regnvejr. Nu lader jeg mærke til ind på Christians video her den anden dag, hvor han købte en drone. Der var der en, der sagde, få dig et flycertifikat, og så en flyver. Det er meget federe. Hvad nu, hvis man ikke selv kan lide at flyve? Og desuden, så kan en propelflyver jo ikke gøre det samme som en helikopter, vel? Jeg ved ikke, skal vi gøre det? Jeg sidder her og snakker allerede. Det var her, jeg gjorde det sidste gang. Okay. Flycertifikat. Men hvis man nu ikke kan lide at flyve, og hvis man nu synes, at der er højt ned, så er det heller ikke praktisk. Og hvis man nu også synes, at det er flyver og dyr i brændstof, men må kun lande lidt ude på landingsbanen eller på en stor græsplæne, hvor du får lov. Der er jo mange flere restriktioner med en flyvemaskine. Også selvom det er meget sjovere for dem, der kan lide det. Men hvad med dem, der ikke kan lide det? Der er folk, der er bange for at flyve jo. Ja, det bliver jeg lige nødt til, fordi der sad jeg bare, min hjerne kom bare med masser af forslag til, hvorfor man ikke skulle. Og det var ligesom om, at det lod jeg lige være med at skrive. Så den tager jeg bare lige herovre. Sorry.
Men jeg vil simpelthen lige skralde det her kamera her, og så vil jeg sige, at vi ses senere, fordi så kører jeg nemlig... så ryger den lige udenpå, og det er nemlig derfor, jeg gerne vil have et ekstra kamera. Fordi så kan den nemlig sidde udenpå, mens jeg tuller rundt og... jeg har også en sugekop her. Jeg er mega smart. Eller ultra smart, eller... ultra smart er den nok heller ikke, men... Så er det smart. Lige over en sugekop der, ikke? Sidste gang, der sad den bagfor, nu prøver vi at sidde den foran. Nu ser vi, om vi kan bruge det til noget. Vi ses senere. Lillefar, han stillede mig et spørgsmål her den anden dag, og det var, om jeg var bange for diesel, eller om et eller andet med diesel. Men hvis du ved, altså det er fordi, jeg står og bruger handsk til at tanke med. Hvis du ved, hvor store svin folk de egentlig er med de der dieselpistoler der. Og hvis du først har en nøgen hånd, ikke? Altså en bar hånd, og du så sætter dig ind, og du rører ved rattet, og du rører ved alverdens ting og sager. Det eneste, jeg har at sige til det er, jeg kan sige dig, det lugter af diesel i flere dage. Det sidder i huden. Det er ikke særlig sundt, så ja, kald mig bange, kald mig hvad du vil. Jeg har bare ikke lyst til, at der er så mange folk, der er svin med de brændstofpistoler der. Det er helt ulækkert. Sindssygt ulækkert. Så lille far, nu ved jeg, at du er ved lastbilchauffør. Brug du ikke selv handsk, eller så er der nok galt med dig. Din hånd den bliver fedt, din hånd den stinker. Når du sidder og putter mad ind i munden, så lugter den af diesel. Dit ret ender med at lugte af diesel. Og så er det uanset, hvor meget du vasker dine hænder, så lugter du bare diesel. Jeg finder det ikke sexet. Og jeg har heller aldrig nogensinde rigtig været mekaniker. Så det er derfor, jeg ikke finder det sexet. Men nej, jeg finder det ikke sexet. Det er så ingenting. Lille vogn, skal vi fremad eller hvad? Nå, vi ses senere. Jeg vil køre hjem og redigere. Og gøre alt det der. Og så ses vi, når der er 12 barn. Jo! Jo! Jeg er tilbage i bussen. Eller, jeg er tilbage i bussen. Og det er simpelthen fordi, at jeg skal ud og køre og hente en lille pige på jul. Den anden pige, som skulle hjem kl. 12, meldte afbud. Så det næste igen, det er så min 14. tur efter den lille pige. På jul. Men jeg vil først og fremmest lige køre ud og få noget adblå på. Det er der, vi er på vej hen nu. Og så har jeg siddet og nærstuderet den her vlog, eller den her video, eller det Christian Drastrup, han har lavet, hvor han nævner mig i. Der tænker jeg lidt, at det skal jeg da svare tilbage på. Jeg bliver nødt til at komme med noget feedback, eller et eller andet i den stil, hvor man ligesom tænker, okay, det giver god mening, det ved vi godt, hvorfor. Det forstår man det bedre, eller et eller andet i den stil. Så nu har jeg lige et billede her, jeg skal have taget af den her over. Fordi det bad Überfyrsten om. Jeg skal bare lige have fundet en kamera til ham. Kan vi finde en kamera? Det var der. Og så også en linse, der ikke er snuset og beskudden. Snusen og beskudden. Hvad er det sådan her for noget? Det ved vi ikke. Sådan der. Sådan. Se, så er der et billede. Så skal bare sende det til Überfyrsten. Den 26.4. simpelthen. Og så går vi hen, og så siger vi Überfyrsten, og så siger vi Überfyrsten, og så siger vi plus, og så siger vi billede, og så siger vi send. Og det kan godt være, han selv har været her, men det er sgu lige mig. Nu har jeg gjort, hvad jeg har lovet, og det kan jeg godt lide. Jeg er en mand af mit ord. Turlist. Så kører vi over, så vi kan få noget adblå på, hvis de har det over på lageret, og hvis de ikke har noget adblå over på lageret, så er det noget pøls. Værstiskoen. Og noget langt. Prøv at vælge en anden indkørsel, folkens. I blokerer kraft inden trafikken, når I gør det der, man.
57, der kom der. Jeg har, og fordi jeg har det her fantastiske fire bogstaver inde i mig, ikke også, så har jeg jo valgt at sige, jeg tænker smart. Og lave lige en papir. Så kan den ikke gå helt galt med at løbe af sporet og snakke om alt muligt andet, det vi egentlig skulle snakke om. Fordi det er en af de ting, jeg virkelig blevet mærke i. Hold kæft, hvor er han bare smadret dygtig til at holde sig på sporet af det, han gerne vil frem til, eller sige lidt det modsatte af mig, faktisk. For ikke at sige meget det modsatte af mig. Goddammit! Klokken over 12. I princippet er der mange håndværkere, hvis der er nogen af jer, der er håndværkere. Der ser det her. Der måske ser det her. Der eventuelt kunne finde på at se det her. Der har overskud til at se det her. Der gider at se. Whatever. Pointen er bare, at klokken er lidt over 12 nu, og din weekend er startet. Tillykke med det. Glædelig weekend og sådan noget der. Jeg har skrevet det ned, som sagt, på en stykke papir, fordi så kunne jeg bedre holde styr på. Og det er næsten lige så farligt som at rode med mobiltelefonen det her, så lad være med det. Ikke også, folkens? Lad de professionelle om det her. That funny guy. Funny guy. Okay, godt. Fjollet? Check. Sådan. Du er fandme. Det var den første. Det er jo lige godt grov. Første punkt på notits. Han nævner, at han er fjollet, og jeg virker måske også til at være lidt til den fjollede side. Pjat med ham. Mega meget fjollet. Altid fjollet. Elsker at fjolle. Elsker at grine. Jeg elsker at grine. Jeg elsker at grine. Jeg er helt vild med det. Og notat nummer et, det er, jeg har valgt at tage notater, ellers render min ADHD af med mig. Så det er punkt nummer to. Fjollet. Check. Det er jeg. Jeg tager gerne imod hjælp. Hvis det var, at det han sagde, det kunne hjælpe mig. Og en anden form for hjælp vil jeg også gerne have. Altså den fysiske tilstedeværelse. Lad os gå ud og gøre noget sammen. Lad os, fordi jeg ved, at det der skal til for mig, og det har jeg set før, det er, at hvis jeg mødes med Kevin Pedersen for eksempel, eller hvis jeg mødes med Holst for eksempel. Okay, fordi Holst han havde ikke kamera med, men han tog mit kamera over og gjorde det lidt mere legalt ved at gøre det med mit kamera. Nu var jeg oppe ved det der fyrtårn her i sidste weekend, og bare det at sidde med de to personer ved bænken, hvor mit kamera står og peger ned på mig, vi flyver lidt rundt med droner og laver alt muligt andet. Det kan godt være, jeg ikke snakkede direkte til kameraet, men det var stort, og det var fyldigt, og det var der. Det rørte mig egentlig ikke, trods at folk kiggede, for jeg var ikke alene om det. Og det er det der med at stå alene med det, der virkelig giver mig irritationsmoment. Så jeg tager gerne imod hjælp, hvis du har lyst til at deltage fysisk i en eller anden form for samarbejde, whatever. Altså, det er jo ikke, fordi vi behøver at lave noget. Men bare det at gå en tur og tage billeder, siger du bare. Nu lader jeg mærke til, jeg tror, det jeg kunne komme frem til kun ved lyden. For der er ikke noget tidspunkt, hvor du nævner, hvad du bruger af kamera eller objektiv. Og du har en L-serie, men hvad for en L det er, det ved jeg ikke. Og det undrer mig lidt, at jeg ikke vidste det. Jeg kunne godt tænke mig at vide, hvad dit objektiv er. Og det her, det er direkte information til, så har jeg i hvert fald fået det ud af mit system. Christian Drastrup, det her det er direkte til dig. Ligesom du snakker direkte til mig, så snakker jeg direkte til dig. Og det har jeg så gjort med de to andre punkter, og det er så tre i alt. De kameraudstyr, jeg tror det er en D, jeg tror det er en D5 EOS spejlreflex D5. Jeg ved ikke om der er nogen mark på den, men bare ud fra lyden på klikkeren der, den lyder helt specielt, som om den kunne godt gå i sports mode, som er totalt overdreven. Totalt overdreven sports mode. Kunne godt virke, som om man kunne finde på at gå i. Næste punkt på dagsordenen her. Ja, udenom den bil der, tak. Du klarer det super godt. Det var nok mere, at det at se dig vlog, hold ned, du klarer det godt. Trods at du selv siger, at du ikke er den bedste lærermester, så synes jeg eddermame, du gør det godt. Der går folk lige bagved, der går folk lige foran dig. Trods at du går og kigger ud på dem, så kommer du ned til os en gang imellem, ned i kameraet. Smadrer godt, hvilket jeg elsker. Jeg elsker det der med at have den der øjenkontakt ud til seeren. Også selvom jeg sidder og kører køretøj, så lige kigge det op en gang imellem, bare lige for at lige sige.
Jeg har øje på jer. Jeg har ikke glemt jer. Trods at man sidder og snakker, og det er det, jeg synes. Altså, man ved jo, at jeg laver noget, når jeg sidder her, så jeg har ikke tid til at så konstant sidde sådan her og snakke til jer, fordi så vil vi køre galt, og så vil jeg dø og sådan noget. Og det gider jeg ikke, og det gider min datter nok heller ikke, tænker jeg. Men hun godt overlever alligevel, fordi hun får masser af penge af sin far. For hans far er ordentligt, hendes far er ordentligt forsikret. Se min ADHD, den løber af mig. Det er ikke det, vi skulle snakke om. Jeg synes, du gør det smadret godt. Du kunne være en fin lærermester. Det med at stoppe op og ikke at flagre kameraet et andet sted hen, end at stå og kigge i det og sådan noget, og så bare redigere det uden, at man kom hjem. Det ville være en mega god idé, hvis det var, at mit ADHD ikke tog mig væk fra det, jeg egentlig havde gang i. Det var jeg i gang med at snakke om, det var jeg i gang med at fortælle. Du er mega god til at holde en rød tråd, det har jeg allerede lagt mærke til. Så det er respekt til dig for det, 100%, men det kan jeg bare ikke. Og der går 16 sekunder, så har jeg glemt, hvad det er, jeg skulle sige, eller hvad det var, jeg gerne ville tænke, eller hvad det var, jeg var i gang med at tænke. For nu har jeg fået øje på 6 andre ting, som tog min opmærksomhed. På den konto, der er det lidt noget lort. Og det er det altså. Altså, hvis jeg nu er sammen med en kæreste, eller sammen med en partner, eller sammen med nogle venner, eller sammen med nogen, og også bare min datter, og er jeg i det rigtige hoplige humør, godt humør, et eller andet, så rører det mig overhovedet ikke at gå ud og lave ballade. Altså ikke lave ballade, som I smadrer folk, eller vælte en postkasse, eller noget som helst. Nej, den form for ballade, jeg tænker på, det er den ballade, hvor man ligesom siger til sig selv, det kan få andre folk til at kommentere, hvis de ikke er klar på det, hvis de ikke er med på det, hvis de ikke har oplevet det før, hvis de ikke har prøvet det før. Jeg har stået nede ved, og det er en af de bedste eksempler, jeg har. Jeg stod nede ved kassen, eller nede ved køledisken, og der stod en mor og hendes datter, og stod og snakkede om, hvad de skulle have, og de stod og kiggede lidt på noget ost og sådan noget. Og så tog jeg sådan en ost ud, det var bare mega stor. Og så tænkte jeg, det var da billigt egentlig. Der er tilbud på den her lige øjeblik, hvis det var noget. Det var sødt af dig. Ej, vi skal gerne have noget andet. Ved du hvad, så er det bare i orden. Men det er et knaldgodt tilbud, den på tilbud i den her uge, så jeg vil bare lige informere dig om det, hvis det var, det var noget, du skulle bruge til. Og så siger moren så, tak skal du have, det var sødt og betænkeligt. Eller betænksomt, det er der. Og partneren, jeg havde det stod lidt længere hen og stod, det kan man bare ikke, det der. Og datteren til moren siger så, hvad mor, kender du ham der? Nej, det gør jeg egentlig ikke. Og så noget der, det er underligt nok, at jeg kan det, ikke? Når jeg ikke kan stå med et kamera og bare være fuldstændig ligeglad med, hvad andre mennesker tænker. Men det er nok, fordi jeg forsøger at være behjælpelig eller hjælpsom eller et eller andet sti. Jeg aner ikke, hvad det er og hvorfor det er, men det er frustrerende. Og det er der. Hvis der ikke er et kamera, så det ikke er meget drejer sig om. For eksempel så har jeg været med min veninde ude i Storcenter City Syd, som det hedder. Oppe i Aalborg, oppe i Skalborg. Deroppe har jeg været med min veninde ude og lave hundeoptagelser. Det rører ikke mig, for det er hende, det drejer sig om. Det er hende, der fokus. Det gælder for mig om at få så meget i kassen af hende. Og så er fuldstændig... Folk er slet ikke eksisterende for mig. Det, der eksisterer, det er folk, der står i vejen. Dem, der blinder den synsvinkel, jeg skal bruge i forhold til kameraet. For der er det en opgave. Der gælder det ikke for mig om at være på, og mig, der skal sige noget specielt, eller lyde klog eller fornuftig, og folk kan ikke være interesseret i, hvad jeg siger, fordi jeg siger ikke noget. Det er ikke mig. Og det, synes jeg, eddermame, det er mystisk. Fordi det rører mig overhovedet ikke. Det kunne jeg lave flere timer med. Ingen problemer i det. Så min hundeveninde har hjulpet dem på den måde, og det rører mig overhovedet ikke. Ikke det, der ligner. Og det er et eller andet sted mystisk, når man ved, hvor meget jeg et eller andet sted kan blive påvirket af det, at stå alene med det. Når man nu ved, et center, det er et stort center, det er fuld af mennesker, altså. Hallo? Jeg forstår det ikke! Så pointen er bare, at når jeg hopler, kan jeg godt være til sjov blade og spas, og kan snakke med fremme mennesker, uden at det generer mig på nogen måde. Ja, det gør jeg også her i bussen, jo. Men der er det så også lidt et erhverv. Ja. Igen. Jeg vil ønske, at jeg har den maske, som du snakker om. Og det er ikke løgn. Altså, det vil jeg virkelig vitterligt ønske, at jeg et eller andet sted havde den maske, som du snakker om, Christian. Fordi den maske der, den kunne gøre så meget, at den kunne ignorere folk på det groveste, og den kunne være fuldstændig ligeglad og bare på med pokerfjæset, som du også nævner, ikke? Jeg ligger bare ikke ind med det. Og det er så mystisk et eller andet sted, at det kan fylde mig af, når jeg er alene, men ingenting, når jeg er sammen med andre. Så min nul, niks, nada, ingenting. Det synes jeg bare er yderst mystisk, som er mystisk. Jeg ved ikke, om det giver mening, at jeg punkt snakker det her, men jeg håber, det hjælper lidt på det. Fordi nu har du været så sød at nævne det, og så tænker jeg, så må nok heller komme med et svar, sådan, så det ikke. Fordi jeg ville da være ked af at stå i den anden ende og så lave en video, og så egentlig ikke rigtig få noget respons på det, man nævner og snakker om, og tænker, man gerne vil hjælpe personen. Du nævner det der med at hellere få det gjort, end at ikke at få det gjort. Eller hellere få det gjort, end at få det gjort perfekt. Altså, jeg vil gerne give dig ret, uden tvivl. Men jeg kender den på en lidt anden måde, og det er nok det samme, vi siger.
100% det samme, vi siger. Men jeg vil nok hellere få gjort noget, end at ikke få det gjort overhovedet. Og det er, der er lidt et twist på det også, fordi jeg har hørt en, som Peter McKinnon har sagt det også. At han sagde, han går og gemmer mange af sine videoer, fordi de ikke er perfekte. Og han vil helst ikke putte dem ud, hvis de er uperfekte. Fordi han er meget perfektionistisk i forvejen. Så det er sådan lidt noget pulle-pulle-rulle for ham, ikke? Men jeg har det også sådan, når det kommer til videomateriale, så er det altså heller ikke alt herovre, der er super godt. Det ved jeg udmærket godt. Så derfor så er det sådan lidt, så hellere bare få det gjort, end overhovedet ikke få det gjort. Fordi der er intet herovre, der er perfekt. Og jeg ved godt, det er ikke det, du sigter efter, men det du sigter efter, det er at få noget gjort. Gå ud og gør det, Brian. End overhovedet ikke at få det gjort. Jeg tænker lidt, det er det, du forsøger at sige. Og det har du fuldstændig ret i, men der kommer bare den her forpulede blokade op igen. Og så hellere bare få lavet noget herinde, end overhovedet ikke få lavet noget. Og det giver mig bare ikke det samme. Det giver mig ikke den udfordring, som jeg skal op og ud i. Hvilket jeg er sikker på vil være en god idé. Kom op og ud den udfordring, altså. Jeg sidder lige lidt underligt, men det er fordi, jeg forsøger at kigge rundt om hjørner. Kender I ikke det? Nogle af jer kender det måske fra spil og sådan noget. Men jeg sværger. Man kan godt bruge det i et virkeligt liv. Man kan ikke bruge det i skærm og spil. Fordi skærmen er en flag. Dengang jeg spillede Mario. Dengang det lige kom ud. Der var jeg knejt. Og Nintendo var ny. Så hop du for døl! Sådan sad jeg. Nå, en anekdote for det virkelige liv. Det sker nok ikke så meget for jer, men det skete ekstremt meget for mig. Da jeg var knæterøv. Knætemus. Mange af de fif, du nævner, tror jeg, at jeg har været igennem. Og det tror jeg faktisk, jeg har, fordi jeg har virkelig forsøgt at gøre noget, men det er bare ikke lykkedes mig at komme ud over det. Og jeg har haft en, der oven i købet har lavet noget banke-banke-halløje på mig. Det fjernede min hang til slik, hvor jeg sad sådan og tænkte, okay, det var mærkeligt. Men den frygt kan altså ikke fjernes. Og det var jeg lidt skuffet over. Fordi jeg troede, det må da være noget, man kunne banke eller fjerne væk. Eller sådan et eller andet, hvor den ligesom, okay. Og vi har også foreslået med en af bankedamen der, at tage den ind på strøget, sætte kamera op og sådan noget. Men jeg skal jo selv derind først, for ligesom at få følingen i kroppen. Og så vil hun ind og banke på mig. Og det ved jeg ikke, om det kan lade sig gøre. Men det var også en ting, jeg også har gjort for at hjælpe mig selv i den her situation. Jeg har overvejet at gå under hypnose. Jeg har sågar snakket med ham, der hedder Rockvi. Morten Rockvi. Han er nemlig hypnotisør. Og jeg vil gerne. Så når jeg gerne vil, så skulle det gerne kunne understøtte den der hypnose-ting, han kommer og tilbyder. Men han har sagt, at han vil gerne, at jeg selv prøver på alle mulige mærkelige måder først. Og det er så lidt der, hvor min bremse den slår i, og så siger Fjolle, kom nu hjælp mig for delen i stedet, for det er meget nemmere. Jeg vil bare gerne have det her overstået, så jeg kommer videre i mit liv og hygge mig med det, jeg gerne vil hygge mig med. Lave det, jeg gerne vil lave. Jeg kan godt følge dig i at tag et sted hen, hvor der ikke er så mange mennesker. Og det kan jeg. Det kan jeg. Der på et tidspunkt, der var jeg tit rundt ude i skoven med kamera, men det var sådan ligesom om, det gjorde det bare endnu mere akavet at gå derude alene, når der endelig kom nogen. Fordi så de øjne, der var, de var få, og de man følte bare, de stirrede endnu mere på en, fordi Der er jo sådan en halv kilometer, før du møder personen, der går og snakker med sig selv og kamera. Og så ligesom, okay, hvad kan jeg blive ved med at sige til det her kamera, mens I to I kigger, for ligesom at presse mig selv. Så nej, det blev også lidt mystisk og mærkværdigt og akavet, og det holdt jeg så op med igen et eller andet sted. Spring ud i det er vist bare nemmere sagt end gjort. Og det er, jeg kan godt føle lidt, jeg har nej-hatten på langt hen ad vejen et eller andet sted, men det har jeg faktisk ikke. Jeg vil utrolig gerne, og desværre på, det vil jeg gerne. Men jeg kan godt se, at det er sådan lidt, bare nej, mere nej for dig, hva' Brian? Måske ikke lige nødvendigvis nej, men mere nej på. Men tæt på i hvert fald. Fordi jeg kommer med alle undskyldningerne. Og det er det værste af det hele, jeg ved nemlig godt. Jeg ved udmærket godt selv, jeg kommer med alle undskyldningerne for ikke at gøre det. Frem for bare, gør det nu bare. Men igen, altså, hvis man kunne gå sammen med en eller flere, gå og hygge sig med det, og gøre det lidt oftere, så det til sidst måske bliver noget, man bare gjorde, trække kamera op. Jeg ved ikke, hvordan det skal gøres, men det fylder mig, lad os bare sige det sådan. Det var, hvad jeg havde i forhold til det, du nævnte, i forhold til den danske brumbasse og vlogging og alt det her. Jeg ved ikke, om det giver mening, men du har lavet en vlog, der hedder På Eventyr, fordi vi kan. Og til den, der har jeg bare én ting at sige. En Suzuki Ignis, eller Igens, eller Ingens, eller hvad du nu sagde, den hed, ikke også? Grim røv, men fed front. Det er det eneste, jeg har at sige til den bil, og den ser nemlig grim ud hver gang. Jeg kører, den overhaler mig, og jeg så bare tænker,
Åh, den ser så fed ud foran den der. Nå ja, det er den bil. Åh, den er så grim. Og det er okay at have en grim bil. Det er okay, fordi for dig, altså ikke lige for dig, Christian, men for andre, der har den bil, der er det nok den fedeste bil laveste. Men for mit vedkommende, der synes jeg bare, at den er mega fed front og utrolig grim bagpå. Og som du selv siger, vi har forskellige smag, og det er okay, det må mennesker gerne have. Så derfor, så er det sikkert lige bilen for den person, mens min Renault Clio, den er grim. Der har jeg også nogen, der disser mig en gang imellem. Men det går nok. Jeg er ikke død af det i hvert fald. Godt. Og en anden ting, siger du liebhaver til den der lille Ford Escort med kaleche. Oh my god, der er noget galt med dig. Der er noget galt med dig, når du siger sådan noget. Liebhaver. Der er ikke... Har det været en Ferrari eller en sportsvogn eller en eller anden, så har man måske tænkt, okay, liebhaver, kunne der godt være ondt. Men man er ikke liebhaver til det der pjat, der er til en lille buff. Og så det sidste. Hold op, bare jeg er faktisk lidt imponeret over dig. Du husker en DK-reklame. Eller, jo, DK-benzinreklame. Respekt. Ja, det er godt husket. Og så kan jeg så se, at du opholder dig meget i... Eller ikke i Holbæk, men du har en eller anden forbindelse til Holbæk i hvert fald. Og så har du en forbindelse til Aarhus. Og jeg mener, at du bor tæt på Aarhus, for det har du svaret på før. Jeg kan bare ikke huske hvor. Jeg mener, at du har svaret på det før. Og jeg var bare klar over, hvem du egentlig var, dengang du svarede på det. Jeg mener også, du har været inde på en af mine streams på et tidspunkt og sige hej. Og det er ikke fordi, jeg er ubehøvlet eller uhøflig. Men hvis man ikke integrerer nok med mig, så sætter navnet sig ikke. Så i morges, der vil jeg gerne have, at du skulle hedde Michael. Senere på dagen vil jeg gerne have, at du skulle hedde Henrik. Men dit efternavn, fordi det minder mig om en by, jeg bor i nærheden af. Eller kører i nærheden af. Det sad fast. Drastrup. Bang. Den er der. Men du har heddet lidt forskelligt her i morges. Og det har jeg snippet ud, nemlig. Så Christian Drastrup, tusind tak for din lille indslag i din video omkring mig og vlogging og så videre. Og hvis du har lyst til at tage det op, så er jeg fresh. Hvis du har lyst til at stikke hovederne sammen, så er jeg fresh. Hvis du har lyst til at lave noget video sammen, så er jeg fresh. Hvis du har lavet en video omkring dit indhold, så er jeg fresh. På at se den i hvert fald. Så ved du det i hvert fald, og så er jeg sådan set bare den, der er smutsen smuts. Så det her, du ryger nemlig i kommentarboksenfeltet et eller andet dernede i bunden, hvor dit navn kommer til at stå. Og jeg tror nok, at måden jeg set, du har gjort det på, det var at skrive et snabel af foran ens kanalnavn. Så det vil jeg så også gøre ved dig. Og så håber jeg, at saftsus med den punger op og bliver blå. Fordi det, at du gjorde det, så fandt jeg din video, for ellers så vidste jeg ikke noget som helst om det. Og det er ikke fordi, jeg ikke vil se videoer. Men jeg vil gerne se videoer, der ikke er lavet af de der unge, små væsener, der hedder børn. Jeg vil gerne have noget lidt 37, var det du sagde på et tidspunkt i en af dine videoer. At det er så gammel du er. Det kan jeg bedre forholde mig til. Det er også derfor, jeg gerne snakker med Pedersen. Det er også derfor, jeg snakker med dem. Lille far, lille mor fra... og fra Hirtshals. Jeg siger glædelig hej til... Jeg siger altid glædelig hej til alle dem, men dem, der gider at snakke med mig, og dem, der gider at kommunikere, er dem, som jeg får mest ud af. Og dem, der sætter navnet sig. Og jeg har faktisk gået med en lille tanke, men den kan vi tage, hvis du nogensinde vil i privat, eller vi skal ses eller snakkes. Jeg er den, der smule. Jeg har et skolebarn, jeg skal hente. Sådan der. Jeg er på vej. Jeg er på farten. Jeg skal over og hente min lille lokaltur. Og nu har jeg har afleveret pigen på jul, og jeg også samlet hende op. Og der var hendes søster og hendes veninde. Eller søsteren og søsterens veninde. Og pigen på jul der havde også en veninde med. Så det var fire mennesker. Og jeg skulle kun samle en op. Så jeg kunne bare se. Ja, ja, ja. Jeg er på vej over for at hente min lille lokaltur. Det vil jeg så gøre. Og så vil jeg finde ud af, hvordan delen kommer jeg rundt derovre. Fordi der er det der vejarbejde. Og det skiller den afdeling ad, som jeg normalt kører. Som ikke tager særlig lang tid. Men det vil det så gøre i dag, fordi jeg tager en anden vej rundt. Så det vil sige, så hvis det ligger noget efterfølgende. Den her tur her op mod min skoletur. Så kan jeg ikke nå det. Så kan jeg simpelthen ikke noget. Det bliver noget rigtig la, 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 la. Sådan der. Det er da utroligt, det er så svært. Det er bare en mobiltelefon, Brian. Jeg ved godt, det her det er ikke, hvad vi plejer at gøre, og det er ikke, som det plejer at være. Men batteriet på den her er desværre død. Så jeg må klare mig med det, jeg har at klare mig med, og det bliver så simpelthen den der. Vi kører over på Storskolen, for jeg har nemlig afleveret den der lille lokaltur der. Den lille lokaltur, den er færdig, den er gjort. Vi kørte en mega omvej på grund af det vejarbejde der, og det er ikke særlig fedt. Så vil jeg så sige, at nu kører jeg over på Storskolen og henter de skolebørn derovre, og så får vi få dem hentet over og få dem afleveret. Og det...
Jeg ved ikke, hvad jeg skal stille op med det der, mand. Det er selvfølgelig en bølge mødelig. Ting er ikke, som de skal være, plejer at være. Og hvorfor har jeg glemt den der? Det fatter jeg simpelthen ikke. Jeg håber ikke, jeg har tabt den et eller andet sted. Det håber jeg saftsus med, ikke? Altså tabt den over på værkstedet, måske. Vi kører den bare omkring, vi kan lige tage og kigge. Men det tror jeg ikke, jeg har. Jeg føler ikke, jeg har. Jeg mindes ikke, jeg har. Fordi så vil jeg have tabt min punkt. Eller min kortholder, eller hvad delen den hedder sådan en. Godt, jeg har den der smuttet. Og så ses vi senere, når jeg lige har fået afleveret de skolebørn der. Svind hoveden til. Det er faktisk ikke sjovbrit. Nej, det var faktisk pænt øv. Pænt træls. Jeg har samlet skolebørn op, og jeg har sat skolebørn af. Og nu er jeg på vej hjemme. Så skal jeg hjem og se, om mit batteri det er der eller ikke er der. Eller om jeg har tabt det et eller andet sted i DK. Hvilket jeg håber på ikke er tilfældet. Og det vil da være træls med trist på. Lige der var den! Yeah, der var den! Jeg vil bare have lov til at sige, at det var simpelthen mig for i dag. Bare lige prikke lidt til ham der Christian Dostrup. Det tror jeg, det var hovedpointen her i dag, hvis man skal sådan sige, var der nogen mening med den video her i dag, så var det det. Og så et eller andet sted, så har jeg et andet spørgsmål, jeg godt kunne tænke mig at få stillet. GoPro 7, GoPro 8 eller GoPro 10, hvad anbefaler folk? Hvad anbefaler folk? Vandbyt. Det var ikke mig. Det var ham den anden. Vandbyt. Nå ja, smid lige en kommentar ned i feltet dernede, hvis det er, du føler for, at... du ved... Ja, hvis du føler, du ved, hvad jeg skal købe i forhold til... Og det bliver selvfølgelig brugt GoPro, fordi det kan jeg ikke se nogen grund til, at jeg skal. Det er det, jeg har gjort med det andet. Der har jeg brugt batterier. De fungerer også. Altså, de er jo ikke kaput, døde, slut, brudt. Der er ikke mere liv og energi i dem. Altså, de fungerer finere. Til mig. Hvis jeg kan tabe dem. Så læg lige en besked i kommentarfeltet om, hvad du synes. Hvilket... Hvis du har nogen erfaring med en af kameraerne. Eller hvis du har erfaring med alle tre kameraer. Så vil det være endnu federe. Så vil det være rigtig fedt faktisk. Fordi... Så ved jeg ligesom, hvad jeg skal gøre. Altså, min egen, den er lidt over på GoPro 8, fordi at der har jeg batterier til. Så er spørgsmålet, om jeg så skal sige GoPro 10, og så investere batterier der til. Jeg tror bare ikke, jeg får et bedre billedkvalitet. Tror jeg ikke, jeg gør. Tror jeg så 8 versus 12 eller sådan noget andet. Og billedkvaliteten er ikke sådan, kabar, wow, schnitzel, at man kan få sådan noget smukt noget ud og sådan noget smukt noget. Det er ikke tilfældet. Mit navn er Brian. Ja, det vil det være for i dag. Så mit navn er Brian, og det her, det er den danske Brumbas, min kanal. Jeg håber, vi ses igen i morgen, og indtil da, så hold den flyvende. Hold den flyvende, indtil i morgen. Nej, god weekend for delen. God weekend, vandbød. Og god weekend.